Hey Game Evers, så er det tilbage til Pet Simulator, og vi er nok nødt til at give Mikkel Trier hans huge festive cat tilbage. Og det er en helt bestemt årsag. Hvis I har set videoen fra Mikkel, som er kommet lige før den her, så vil I kunne se, hvorfor at det er, fordi jeg har altså fået lidt ekstra guf. Det kommer vi ind til lige om lidt. Endnu en gang vil jeg bare lige sige, når min kanal rammer 10.000, så starter der altså en helt ny serie, en politiserie på den her kanal. Så husk lige at subscribe, gør lige den der til grå. Er det vist? Grå? Ja. Det er det, jeg fandt ud af fra sidste video. Gør den lige grå dernede, subscribe-klappen, og så tryk også lige på like. Så hopper vi ind i videoen. Halløj, venner. Ja, så er vi simpelthen tilbage. Og som I kan se, så er der en torsk, der løber rundt i baggrunden. Ui, hvem? Udulig. Det er Udulig, jeg mente. Se. Åh, okay. Det var mega. Og det kunne jeg godt høre, det der. Åh ja. Jeg glemmer nogle gange, vi sidder ved siden af hinanden. Ja. Og ved du hvad, lige præcis det med, at vi sidder ved siden af hinanden. Der var nogen, der troede, at jeg rent faktisk stjal den fra dig, og vi så måske rent faktisk blev uvenner. Der var faktisk en, der lige til det, jeg gik ind og skrev, at de unsubscribede. Jeg er et okay menneske. Ikke godt, men jeg er et okay menneske. Så det betyder, at jeg selvfølgelig ikke stjæler fra mine venner, eller fra nogen andre. Jeg fik den tilbage lige efter igen. Det gjorde du nemlig. Ja. Så det er den, han løber rundt med derovre. Så det var faktisk ham, der var torsk. Eller det var ham, der var torsk. Nej. Og det vi har jo lige set en video over på Mikkels kanal, hvor vi så, at han var inde, og så lige se, hvad han kunne få for hans festive cat, og han selvfølgelig også fik den tilbage. Det lavede vi også lige et lille nummer ud af. Men hvis I har set den, så har I også set det, som vi kommer til at skal komme ind på i den her video. Det er så ulækkert. Puha. Hørte du det uduligt? Puha. Hørte du det uduligt? Det skulle du altså ikke finde af. Jeg synes, det er så pinligt at rende rundt med min kat nu. Ja, det kan jeg godt forstå. Fordi som I kan se, så er jeg jo faktisk nået op på lidt mere pet power. Jeg har selvfølgelig også haft nogle æg, jeg har hatched. Og det giver selvfølgelig lidt. Men noget af det, der har givet allermest, det er jo, at jeg har været ude og få... Hopper vi lige helt op i toppen her. Oha. Forbi alt det der skravl. Så tager vi lige Udulig af, og så kan I se, så har jeg altså fået to huge Santa paws. Som jo er en Santa paw, som mange praler af at have en fuld heraf. Den har jeg så her. Og det, der er så specielt ved den, og som så alligevel ikke rigtig er specielt, når man har to af dem. Men det er altså, at der er 1064. Der er kun 1064. Og det var altså nogen, man kunne få fra det æg, der var midlertidigt, som man kunne købe for 1200 robux. Og det betyder altså, at når der er 1064, og der er 0,5% sandsynlighed for at få det fra det æg, så betyder det, at man skal hatch 200 æg, før at man får et. Før at der er en, der får en. Altså sandsynligheden ligger der. Okay, så hvis vi bare lige skal regne ud, hvor mange robux den er værd, bare én, ikke også, så er den langt over 200.000 robux værd. En af dem. Ja, den er nemlig så. Den er langt over 200.000. Føj for den. Ja. 200.000 robux? 200.000 robux. Du går rundt med en halv million robux der. Ja, så skulle du ikke glemme mit board. ja, det gør jeg. Men så har vi jo også sådan en, som du har, løber rundt med der. Sådan en har jeg også. 3 af. Ja, jeg har 3 af dem. Jamen, altså, jeg smutter nu. Ja, ved du hvad? Ej, du må godt stadig være med i videoen, selvom du er noob. Jeg er ikke nogen noob. Ej, okay. Jeg kan bare huske sidste video. Og den kan vi jo selv lige, vi kan jo lige linke til den også, sidste video, der drillede du bare, der fortalte du hele tiden, ja, fordi, at sådan en vil jeg aldrig nogensinde få, og det er du ret i, sådan en har jeg ikke, jeg har faktisk ikke haft en på noget tidspunkt, men du har enten, tre, nogen din. Jeg fik 3, okay, jeg fik ikke, nej, det er jo så det, jeg har jo haft købt dem her, og Mikkel har været så heldig at hatch dem. Og lige om lidt, så er det helt umuligt at hatch dem. Og jeg skulle bare have fat i nogen, inden det var for sent. Så nu har jeg i hvert fald 3 af dem. Og så har jeg 2 af de mest sjældne pets, der overhovedet er pet simulator. Jamen, det er så sindssygt. Jamen, de er lidt vilde. Og det de alle sammen, alle 5 jo gør, det er, at de kopierer styrken fra den, der er allerstærkest. Og derudover i pet power, så tæller de jo så for en halv trillion. Altså 500 billioner. Hoaha. Ja. Så når vi så siger equip fuld styrke her, så er det svageste, vi har i vores pet power lige nu, det er sådan 362. Og det skal vi have optimeret, og det får vi jo lige snart, vi får de sidste Santa paws ud, og ellers så går vi lige over for at smide noget i Santa paws herover. Ved du hvad, jeg lige har regnet mig frem til? I Santa paws i gold, undskyld. Ved du hvad, jeg lige har regnet mig frem til? Nej. At en af dine huge Santas, ikke gør, koster omkring 14.000 kroner. Au. Hoha. Ja.
Det er ikke godt. Nej. Det er det ikke. Altså, hvis man selv skulle åbne den, ikke? Ja, ja. Altså, Men, så det er egentlig det, den er værd. Men ved du, hvad der også er vildt? Det betyder, at der er købt for 255 millioner Robux. Ja. For at alle, hvis der kun er 1064, eller hvis at tallet går op lige præcis med, at der er 200 æg for at få en af dem der, så er der købt for 255 millioner Robux. Der tror jeg altså, at Big Games, de lærer hele vejen ned i banken. Er de lidt glade, tror jeg? Ja, det tror jeg også. Så 255 millioner, venner. 255 millioner, kan I overhovedet... Altså, det er en kvart milliard. Det er jo... Ad! Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger føj til alt, der er sådan lidt vildt. Nej, det er jo... Det, der er så fedt ved det, det er, at lige om lidt, der kommer der en update. Og der er allerede nogle leaks, der fortæller, at den, i den update, der er et af de dyr, der kommer, det er en kameleon. Ja, og det har jeg også set. Yes, og det er fordi, der sker altså nogle fejl indimellem, som jeg tror ikke nødvendigvis er en fejl, men noget, hvor man tænker, så er der nogen, der snakker om spillet derude, og det gør ja. Vi altså. Jeg har faktisk også set, at der er en eller to YouTubers, der er venner med dem fra Big Games, så dem, der har lavet Pet Simulator, og de har de får lov til at spille inde på developer-verdenen. Lige præcis. Så der kan de altså godt lige komme til at ligge nogle ting en gang imellem. Ja, og det er jo en del af deres opgave. Ja, fordi det der holder os i gang med det her spil, det er jo, at vi ved, der sker noget nyt hele tiden. Så selvfølgelig hænger vi ud her, ja. Når vi ved, at der kommer noget mere godt. Lige præcis. Så det kan være, der kommer en kameleon. Jeg tror, der kommer en kameleon. Og hvis det er... Nu ved jeg ikke, om det er et af standardpetsene. Altså dem, der bare er rare. Eller epic. Men ja. Det, der er... Er, at et af de pets, der kommer... Skulle gerne komme op og ramme en halv trillion i pet power. Ja, og det er jo også sådan lidt en skrøne, vi måske selv har skabt, tror jeg. Fordi... Hvad var det nu, vi regnede ud? Hvis sådan en huge festive cat, den giver en halv trillion i pet power, ikke? Ja. Så kunne vi måske tænke os frem til, at så bliver det den nye standard for det højeste pet. Ja, det tror jeg nemlig. Så. Skal vi lige prøve at se, hvad banken giver i dag, egentlig? Det er så vildt, det der. Nu har vi jo haft lånt lidt herfra, så nu ser vi lige. Collect interest. 150 millioner diamanter. Men det er jo sindssygt. Så kan vi komme tilbage om 24 timer, så kan vi lige høste lidt mere. Ej, hvor er det klamt. Alt imens, at vi kan se, at Sub to Mr. Lame Ape, og ja, Sub lige, han står og laver en masse diamanter derovre, så er det, ja, så har vi jo banken her, der laver det samtidig. Og ved du hvad? Udover, at vi jo laver de der 30 millioner diamanter i døgnet ja. På Sub to Mr. Lame Ape, ja, Sub, så ja. Er det jo sådan, at jeg havde glemt herover tror jeg det er, at man kan opgradere. Det var fuldstændig glemt. Det var bare gjort på den her konto helt tilbage, da vi startede. Men jeg har ikke gjort det på min second account, den der hedder Sub to Mr. Lame Ape. Ja, ah. Så det betyder altså, at jeg havde ikke boost på diamanter. Så det er altså spændt på, hvad det kommer til at give. Det er først lige gjort nu her. Oh, og det ja. Betyder, at han har stået i en halv times tid, og han har indsamlet... Nu vender jeg mig lige om og kigger. 4,5 millioner diamanter. Så jeg tror altså, der er et ganske fint boost der, på det, hvis det er på en halv time. Tror du ikke? Jo, oh, det må man sige. Det vil jeg mene. Nå, men ja, jeg er jo lidt bagud. Ja, men ved du hvad? Nu har vi jo været over at se, hvad man kan få for, hvad folk er villige til at byde for en festive cat. Ja. Det betyder jo også, at der er nogen, der er villige til at sælge den, for det de byder den. Og vi har altså ret mange gems, så det betyder, at du har mulighed for at få flere. Så det er faktisk jeg, rigtigt. Det tænker jeg skal være det næste, fordi vi har jo en fælles styrke, pet styrke, vi går efter, og vi har en fælles mål. Ja. Vi vil sammen med Judex ikke bare være den bedste YouTuber i Danmark, eller bedste pet styrke i Danmark, vi vil op og være på top players worldwide, som I kan se herovre i midten. Og for at ramme på nummer 100, så skal vi altså op på 286 trillioner pet power til sammen, og det er ikke umuligt. Det tror jeg altså ikke, det er. Nej, det er det ikke. Det er overhovedet ikke umuligt. Nu har vi set, hvad vi kan klare på så kort tid. Ja. Min petstyrke, og det med alt det, der ligger i Dark Matter, på, som den anden konto også går i gang med nu her, det er altså det er ret vildt. Så det vi gør nu her, det jeg gør nu her,
Det er, jeg tager lige nogen af, skal I se, hvad står min petstyrke på? Den står på lige knap 25. Så nu mister jeg lige noget af det her, fordi jeg går lige i gang med trade med den anden konto. Så han kan smide noget dark matter, fordi det er altså også en af de ting, man kan få ud af at have en second account. Ikke? Ja. Ja. Og så husk lige at så se Mikkels video her fra starten af, fordi der kan du se, hvordan han prøver at finde ud af, hvad hans festive cat den er værd, og hvad folk er villige til at byde. Og det er der altså også nogen, der har skrevet i kommentarfeltet, fordi det er jo selvfølgelig noget, man er interesseret i at trade, fordi det vi gerne vil, det er at blive bedre. Så selvfølgelig vil vi gerne trade, ja, så længe vi får det rigtige bud. Ikke rigtigt? Ja, og man kan sige, hvis det var, vi fik 30 milliarder diamanter for bare en af de her katte her, så prøv at tænke alle de forskellige mega powerful pets, som vi kunne købe hos traderen. Ja. Som gjorde, at vores pet power den bare stiger mega meget. Skal vi ikke lige prøve at se, hvad min nye pet power, hvordan kan knuse kisten over Tech Energy på, fordi jo. Den er altså lidt spændt på. Det er den, jeg plejer sådan lige at se, hvor hurtigt kan jeg gøre ting, fordi den kan jeg klare på et par minutter. Nå ja, den kan du da klare sådan ret hurtigt. Ja, jeg tror det er knap 5 minutter eller sådan noget, jeg kan klare den på. What? Ja, så nu skal vi lige se, når nu at jeg har flere, der er 367. Ah, det er den, der er lige der? Ja. Vi skal alle sammen derovre, venner. Ja, jeg skulle lige til, at det gik godt nok lidt langsomt, så. Okay, den rykker på sig. Men alligevel, så speeder vi lige op, men vi tager lige tid her for at se, hvor hurtigt det egentlig klarer. Yes. Og så er vi ved at være der, og det betyder altså, nu kigger jeg over på stopuret. Det har taget 1 minut og 22, 23, 24 sekunder. 1 minut og 24 sekunder. Det er sådan set rimelig nice. Så det vi kan få ud af den her video, det er altså, husk altid at opgradere, husk altid at trade. Husk at gøre alt, hvad du kan for at få fat i exclusive, fordi det kan du få meget ud af, som betyder, at du kan få rigtig meget mere. Så husk nu endelig at subscribe, det jeg har sagt på gang i den her video, det betyder ufattelig meget for mig, og husk også at subscribe til Mikkels kanal, som der er en video, eller link til hans video, til nede i beskrivelsen. Yay. Og så synes jeg, du skal se en af de videoer, der kommer lige her.